Hej børn. Vi skal til i gang med det her forløb om filmreklamer, og jeg har tænkt mig at vise jer, hvordan man kan arbejde med billedbeskæring i de her reklamer. Jeg vil gennemgå den her reklame fra teleselskabet Call Me med henblik på den filmiske virkemiddel, som man kalder billedbeskæring. Det vil sige, hvordan er billederne skåret, hvor meget fylder menneskerne på dem, og hvorfor er det sådan. Vi starter her med første indstilling i den første scene med en parkeringsvagt i super total billede. Super total billede gør, at man kan orientere sig godt i miljøet og se, hvad det er, der foregår. Den næste indstilling, vi har, er en halvnær. Skal lige se, om jeg kan. Der har vi en halvnær indstilling her, hvor vi kan se mandens bevægelser og ansigtsudtryk. Vi kan se, at han er en almindelig parkeringsvagt, der gør sit arbejde. Den næste, der hopper vi til en supertotal af fire piger i en skolegård, og der er heftig gestik. Det ser ud som om, der er nogen, der skændes. Vi er i anden sekvens nu. Og det næste billede her, der er vi oppe i et nærbillede af en vred teenagepige, der sviner en anden pige til. Her har vi igen et nærbillede af en pige, der bliver overfuset. Hun er let at identificere sig med. Vi kan se, at hun er en lille smule ked af det. Og nærbilledets funktion er jo, at vi identificerer os med de mennesker, som vi kommer så tæt på, hvor vi kan se deres følelser. Den her næste indstilling, den sjette indstilling, det er et super totalt billede, også af en lærling på et værksted. Han er fotograferet i fugleperspektiv. Det får ham til at se en lille smule skræmt og underdanig ud. Og så havde vi lige et nærbillede af mester, der skælder ud. Han var fotograferet her i frøperspektiv, som man lige kan se. Bum. Der var han. Næsten. Der var han i frøperspektiv. Vi ser ham nede fra lærlingens perspektiv og kan se, hvor stor og træls han ser ud. Og der, hvor vi så kom til, der var vi nået helt tæt i et det hedder et ultranærbillede. Så vi ser kun munden, og det får ham til at se sådan ekstra frastødende ud. Når vi fortsætter her, så har vi kvinden her i super total billede, eller super total billede. Cyklisten der har ikke brug for ord, hun bruger sine fingre. Og for at komme lidt videre, 10. indstilling er en halvnær beskæring, der viser en skolelærer, der bliver mobbet af sine elever. Her kommer vi tættere på, og det her nærbillede, der kan vi igen se, vi kommer så tæt på, at vi kan se tristheden og resignationen i lærerens ansigt. Det er sørme synd. Det må man aldrig gøre. Her har vi et 12. indstilling af et super total billede. En mand, der går og taler i mobiltelefon. Og igen kan vi se alt, hvad der foregår omkring ham. Han er alene, men han ser ud til at tale velovervejet og ordentligt. Og nærbilledet her i 13. indstilling. Her underbygges vores førstehåndsindtryk. Når man kommer tæt på, så kan man se, at han er ikke rasende, og han er ikke gået amok som mester dernede. Så han bliver sådan et identificeringsobjekt, hvor man kan se, at han er da venlig. Sådan en fyr vil jeg godt være. Og man kan se i hans ansigt, at han er hverken vred eller rasende, men han er forholdsvis velovervejet, ser det ud til. Ups, der kom vi lige en lille tand for langt. Vi skal lige se kvinden her. Og det her er en halvnær indstilling. En kvinde, som kun ved hjælp af gestik og ansigtsudtryk virker faktisk aggressiv. Man kan se, hun har det her stramme drag i ansigtet. Og så får vi den unge mand i fokus. Offeret for den vrede kvinde, han ser ud som om han overvejer at svare igen, men han lader være. Det var så det nærbillede. Det her. Det sidste billede her, det er reklamen fra Call Me, og det var sådan set den. Vi stopper lige i filmen her. Sådan der. Det I skal gøre med jeres egne film nu, det er jo selvfølgelig, at I skal
når I skal gennemgå dem igen for nogle af de filmiske virkemidler, som vi har. I kan eventuelt tage stillbilleder fra YouTube-videoen og lægge dem ind i jeres fremlæggelse, og så lige notere nedenunder ved hvert billede, hvad det er, der er på billedet, hvad type billede det er, og så nævne nogle ting om de her filmiske virkemidler. I skal jo både huske at have billedbeskæring og klipningen, som vi har talt om. Så skal I have de modaliteter, som hedder talk-over og baggrundsmusik. Og der skal I ved hjælp af de forsøg at blotlægge, hvordan I mener, at reklamens afsender forsøger at få sit budskab igennem. Altså hvordan vil de forsøge at få os til at købe abonnement i CallMe. Det var det. Tak for nu.